har været interessant at arbejde med den her tekst af Synnøve Sø, fordi at der er rigtig mange, der har et billede af, hvem hun er og hvordan hun er. Men den her tekst har bare givet et andet billede af, hvad hun er for en, og hvordan hun har arbejdet med den her tekst, som er meget dybere. Måden, vi har arbejdet med teksterne på, det har været, at vi hver har valgt en historie, som vi synes var spændende, eller som vi følte som sagde os noget, eller vi kunne genkende det noget ved, måske. Det var også det, der gjorde det lidt svært. Det var, at man så skulle fravælge en masse historier. Fordi man kunne godt finde nogen, man tænkte, den siger man noget. Men vi var nødt til sidst kun at have, man kan sige, 5, 6, 7 historier. Det, jeg synes er interessant ved de historier, vi har taget, det er, at de fleste af de personer, vi har med at gøre, de prøver ligesom at nærme sig det normale i det liv, de har. Ja, og så samtidig har de også sådan et håb. Altså, de tror på, at der er en forbedring mulig i deres liv. Og det er jo ikke kun psykisk syge, der har det sammen. Det er jo os alle sammen, der lever i den overbevisning. Ideen med forestillingen, der er, at vi viser sider af livet, hvor det ikke er så nemt at leve.